Hvad er det? Det ser forunderligt ud. Jeg savner dig. Det var hårdt ikke at høre fra dig en måned. Hvorfor er Lukas og Julie ikke med? Lukas, han er ret nede for tiden. Han forstår ikke, hvad der sker, så... Nej, det kan jeg sgu godt forstå. Men altså... Hvorfor jeg har masser af tid sammen med dem, ikke? Ja. Så... Ved du hvad, jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal sige det her, så... Jeg kan ikke holde ud og se på dig. Og se på det, der er sket. Og det var også derfor, jeg tog væk. Og jeg... ved ikke... Jeg er sikkert et forfærdeligt menneske og alt det der, men jeg... Skat, du er ikke noget dårligt menneske. Jeg lover dig, jeg kommer aldrig til at være så langt nede, som jeg har været. Det kommer ikke til at gå ud over jer mere. Skat, prøv at høre, hvis vi gør det her sammen, så kan vi godt komme igennem. Prøv at høre, der er ikke noget at komme igennem, Alex. Du er lam. Nej. Vil du ikke være sød og lade være med at trække det ud? Jeg vil rigtig gerne have det her overstået. Skat, prøv at høre, du er min kone. Jeg vil ikke være alene. Du kan ikke svigte mig. Jeg har aftalt med din mor, at jeg kører dig hjem til hende. Og så finder vi ud af, hvordan og hvorledes senere. Altså. Okay, jeg vidste godt, du kunne være hård, ikke? Men det der... Hvor fanden er din anstændighed? Hvor er din anstændighed? Lad være! Det var dig, der insisterede på at basejumpe ud over et eller andet bjerg i blæsevejr. Du kan takke dig selv for, at du sidder her nu. Tror du ikke også, jeg gør det? Jeg bad dig om at lade være. Jeg kører dig hjem til din mor. Nej. Du går ud af min bil lige nu. Ja, du kan ikke køre. Du skal ikke køre min bil. Ud af min bil, forstår du det?